Hvad har du begyndt op til? Just Cause 2, det er bare en random game. Nå, har YouTube. I guess it's pretty clear. Follow the beacon. Find Sheldon. Ja, det er lidt dumt, jeg starter lidt midt i mission. Fuck. Nej, optager du helt søst? Ja. Tror du, jeg laver sjov med sådan noget? Det kunne du sgu godt være. Oh, nej, en helikopter. Kom så her. Læb dig ned, mand. We got them on the run! Åh, skidt da for, at lige fik sådan en lang spørg, der var bare tage op dem. Det er fordi, din computer er dårlig. Lige kæft, mand. Det er fucking... Det er fucking forkert. Det er fucking ude. Ja, prisen er været sådan mega ude. Don't take no passengers. Jeg tager da bare din helikopter, jeg er fuldstændig ligeglad. Fuck, jeg skaller ham to gange med en kolb, mand, og det kunne han ikke dø af. Hvad sker der? Er det ikke kolb? Kolb. Det er en M4A1. Ja, yeah, men forstår du ikke mine fatte jokes? Han er så til grin, men... Hvem? Ham den der. Hvem? Hey! Dø nu! Fucking retard. Jeg skal til fodbold i dag. Tillykke. Prøv at se vejret. Det pisser ned. Ja, jeg skal til fodbold i dag. Og det skal vi bruge, når vi har sådan en lortetræning. Navn Proulx. Pis i det her, mand. Alle fra holdet, de hedder ham. De vil alle være ny. Hvorfor det? Fordi han er alt for over. Han træner os, som om vi er sådan nogle fucking 30-årige mænd. Fucking det er du også inden i. Nå, kæft, mand. Au, der er en, der skudt med en nakke med en pil. Det var fandme ikke sjovt. Nice of you to drop in, Hyundai. Sheldon? Heck, where's my manners? Some of my boys got a little carried away with their lynching. Åh, oh, der fik han en lige på bæret. You know how close I came to you? Tænk på at skifte tidsskud. Daniel, du skal begynde at spille Counter. Ordentligt. Det godt være, du har det, men du skal begynde at spille Mars. Du skal spille seriøst. Ligesom mig. Godt nok ikke. Det er ikke god til det. Skal bare øve dig, altså. Jeg er sgu da... Jeg spiller den på 11 år, cirka. Jeg spillede cirka 1.800 timer, så jeg... Jeg er rimelig god til kammer, men et CSS'et, sådan ved at være dyrt. Og der er også stadig mange hackers, så jeg har tænkt på at skifte lidt til de nye kår. Jeg mødte en hacker tydeligere nogle år for tre. Det var sådan, jeg spillede Infected, det kan du nu godt gøre. Ja, du tror. Og så var det banen Outpost. Og så lige da det skæren skulle begynde, så blev vi ligesom transporteret ind i en bygning, som man ikke kom ind i normalt. Og så kunne man bare stå og pløgte dem ud gennem vinduet der, og så... Hvis ham der hackede, han døde og var infected, så havde han åbenbart ubegrænset throwing knives. Okay, here's the lowdown. President Trump's got something going on. Test throwing knife and sådan turn on old Uncle Sam and look elsewhere for protection. Sådan en message i Tyskland. Go deep undercover lest I be killed. Skal være en pencil pushers back. Fucking glemmer til at komme hjem. Think I had gone rogue. Det skal vi spille. Ikke put klamme mod. Fuck, du ligger, mand. Vi skal sgu ikke sidde og spille pik. Jeg optager mig. Så lad være med at sige ad til det. Jeg vil ikke skulle tolerere sådan en sprog. Du ved, hvordan jeg mener det. Hvor fanden siger du ad? Get some! Something gigundo is going down here, Kimasabe. There's some major players on the bench. And they sure as hell ain't... Læg dig tilbage. Fuck, du egentlig grineren i går, da vi muster. Hvorfor det?
Fordi jeg spiller Black Ops 2, kun derfor. Ej, det var egentlig meget sjovt. Det var hyggeligt. Det er vildt, den her gun her. Den kan bare skyde igennem en masse massive pæle, der er lavet sten. Sygt nok. Alle kan huske det, vi spillede Just Cause i går, ikke? Hvor det var, at vi ikke lagt det der tårn der med det der granat, der det var fucking irriterende. Vi løb helt sådan tør for ammo. Det var fucking nederen. Det er irriterende, at man løb så tit der tør for ammo. Det var fucking irriterende, så var der fucking lort. Nice gang, back it. Gang med skudfjern, så kommer kraften med en bæk. Hyggeligt. Måner ad. Fuck, det er jo egentlig kamp, ikke? Good to be working with you again, brother. Ja, yeah, Tom Sheldon, det er nok lidt om, at du går ind for øje, men jeg står og skyder i dig. Åh, jeg skal lade ham lige igennem, mand. Helt løst. Lad det være det, der hænger der ned. Dobbelt, jeg fik dobbelt, Daniel. Tillykke. Med de ikke. Fuck, det var sygt lavet. Ja, sådan, der kommer en der, og så skal jeg, så prefire ham. Og så sang du, hvem kommer der? Nej, og der kommer også lige en bag ved ham, sådan, og så... Sygt i dobbelt. Hvor skal jeg hen, Tom Sheldon? Der står, jeg skal følge efter ham, men han går hele tiden i ring. Ja, der kommer jo ikke nogen den vej fra. Han laver sikkert et eller andet hugabuga, og så skal du følge med ham for at lave det. Nå, det er fordi, der står en modstander lige der. Gå i ring om ham. No clear shot. Han står og skyder på mig med en maskinpistol. Jeg kommer bare her med en rullemarie. Hvad fanden er det, der hænger deroppe på skadet? Det finder jeg nok ud af. Jeg kan godt lide, der står, der er 2 meter hen til ham, selvom jeg går helt op af ham. Så er han fandme bredskuldret, han er. Jeg hader at få fri klokken 3, det fucking noget. Men hallo, han er fandme bredskuldret, hvis der står, der er 2 meter hen til ham, når jeg går helt op af ham. Fuck ham, der er dårlig, mand. Åh! Er jeg bedre? Ja, du er bedre end ham. Fuck, han er dårlig med AV, mand. Jeg er MVP-spiller. Ikke på den klamme måde. Ups, nu kommer jeg til at skyde sjældent. Sorry if I'm brash a bit, but I can give a fuck if Kim Kardashian wanna smash into an African or any other rapper prince if she's getting fat again. Cruise kan da den fede der. Jeg optager mig sådan. Det er ikke noget, folk behøver at vide noget om. Okay. Men ja, det kan jeg. Jeg skal prøve at få et sick frack, jeg wallbanger. This was not an insult that I'm hating after. I ain't even angry at her. Matter, I don't think she matters. Ja, Tom Sheldon, det skulle da for fanden da dumt også at gå ind foran, men han står og sprayer, ikke? Seems I wasn't the only one looking for you. Yeah. Ej, det skal man. That's another thing. Baby panties all over my ass. And my white tiger cover was waterproof. So somebody must have tipped them off that I'm here. Jade Tan? Nah, she's an agency asset. Couldn't you tell? And I thought she liked me for my personality. Then who? My money's on the sweet. He's the only one who knew I worked the White Tiger angle. Carl Blake. Tror du, at hvis jeg nu tog grafikkortet fra min gamle computer over i min nye, tror du så, den kunne optage Modern Warfare 3 uden læg? Hey, give me that PDA. Ja, men de begge skal være i det. Ja. Ikke bare de gamle uden læg. Ja, men hvis jeg er væk i... Yep, he picked up a trick or two working for us, it seems.
Mathien kommer hjem fra Tyskland, så kan jeg... Probably spill his guts when så kan han tage hjem til dig på et tidspunkt, så kan jeg... Så kan han lige hjælpe dig. Ja, han er mere forstand på det end mig. Rico, my friend, I need you to do what you've been doing up until now. Keep that chaos building. Du kan også putte dine harddisk i. Hvis det er det. Sådan er det en busk der. Lol. Hvor fanden ser jeg altså ikke bare op i lavet? Åh nej, ikke ham den grimme kæld der. Han bøsen. Ja, han ligner sgu da en der med i et andet spil. Nå, nu er jeg klar den. Så jeg smutter, vi ses. Hej hej.